Venter I spændt? Det godt. Nu er jeg her. Jeg er begyndt at give thumbs up, kan jeg se. Bare kom I gang. Det ville være dejligt. Nu skal jeg lige finde jer herovre på min... Den herovre. Sådan. God aften med jer. Og velkommen til. Jeg tror, jeg skal have lidt højere op, så I kan se lidt mere af arbejdsfeltet. Sådan. Jeg ved ikke, om I kan lægge mærke til det, men nu har jeg fået en ekstra pære. Så nu er det lys over land igen. Det er dejligt. Fordi det var ikke så godt, den der den sprang. Det var godt nok dyrt. Jeg bliver sådan en anelse nærig. Men så må jeg jo lade være med at smadre den. Andet er der jo ikke at gøre. Nå, men jeg skal lige se, om jeg kan finde jeres kommentarer hernede. Her var I. Og så tager vi de kreative briller på. Her var de. Så må vi have de andre væk. Så. Og velkommen til. Alle dem, der skulle have lyst til at være med i aften. Hvor er det dejligt også at lyse hernede i det her hjørne. I må lave en indsamling. Ja, det må I gøre. De her pærer, de koster 150 kroner. Jeg smed en på gulvet. Det var en rigtig dårlig idé. Det må jeg sige. Det var heldigvis kun mig selv, der gjorde det. Så det var en hel måneds indtjening på YouTube, der røg på gulvet. God aften. Sådan er det. Sådan er der så meget. Men det duer ikke uden, så bliver det så underligt her. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Det bliver meget mærkeligt, når det er sådan, at der ikke er lys hernede i hjørnet. Det kan jeg ikke så godt lide. Så nu skal jeg lige prøve at have indstillet helt præcist. Sådan. Nogenlunde sådan. Så er vi på her. Og husk nu at trykke på del hernede. Og så tryk på thumbs up, og hvad I ellers kan finde ud af. Det vil jeg være rigtig, rigtig glad for. Vi skal lave det her, jeg har kaldt det flip pop-up kort. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det er et, jeg lavede et sidste år. Og jeg har lavet en link her nede under filmen. Til det kort fra sidste år. Det er bukket lidt på samme måde. Det for julekortserien sidste år. Men det her, det er limet sammen på en lidt anden måde, så det står lidt anderledes. Hvorimod det andet, det er åbnet sådan helt. Men det ser vi, når vi kommer så langt. Den store her, den er lavet med kartonet fra, hvad det hedder, Rinke. Og der er en med Tim Holtz kartonet her. Jeg har ikke det nye Maja karton. Det kom først i går. Det ser vi nede i Fredericia. Fredag morgen. Står jeg dernede. Vildt tidligt. Det bliver nogle lange dage dernede. Der er næsten 10 timer hver dag. Så det bliver vældig. Det bliver hårdt arbejde. Men hyggeligt. Jeg glæder mig til at se en masse af jer. Nå, men det der sker med det her kort, det er at man åbner det sådan her. Og så åbner det sådan, og så kan det stå. Kan I se? Og så er der plads herover til et gavekort, eller en lille hilsen, eller hvad man gerne vil. Og et skrivefelt hernede. Ja? Så. Den her, der har jeg sat et lille stykke vellum på, og det var en rigtig god taktik, fordi den er faktisk ret stabil. I vil se på det her, der har været åbent rigtig mange gange, det bliver sådan lidt bukket. Men det her, det er jo et kort, der igen kan stå op. Og det er jo, som I godt ved, så er jeg jo rigtig glad for kort, der kan stå op. Så jeg tager fat lige herinde, sådan der. Og så bukker jeg det ind, sådan der. Og så er det til at sende i en kuvert. Så har jeg den lille her. Den er nøjagtig magen til. Der er det bare med Tim Holtz papir i stedet for.
og så en lidt anden størrelse. Man kan lave det her hvilken som helst størrelse, man skulle have lyst til. Sådan der. Ja. Den her, den ender med at være 4x4. Ja. Og den her, den tror jeg nok, den var i tommer, var den her 5,5x5,5. Man kan lave dem lige præcis så store, som man har lyst til. I centimeter, der står den her til 14x14. Ja. Og den her, den står til, skal jeg lige prøve at have den lukket her, 10x10. Ja. Men man kan vælge, hvad man gerne vil af størrelse. Vi laver sådan en i den her lidt mindre størrelse i aften. Men bare at man starter ud med et stykke kvadratisk papir, så kan man lave hvilken som helst størrelse, man skulle have lyst til. Men de er meget smart, og de er faktisk meget hurtige at lave. Det er ikke noget, der tager voldsomt lang tid, så det bliver ikke nogen vildt lang film, tror jeg. Med mindre vi snakker. Og det kan vi jo godt komme til. Ikke? I dag har jeg godt nok i dag har jeg te. Jeg tænker, at jeg også skal bruge Tim Holst papir den her gang. Jeg har fået fat i den nye blok med Tim Holst papir. Den er her. Den var der nemlig, da jeg var op. Der får man 24 ark her for 100 kroner. Og det, som er så smart med den her, det er jo, at den er 8x8. Så kan der jo være to. Så kan man spare meget på kartonen, når de er 8x8. Ja, vi snakker. Ja, det er hyggeligt. Det er rigtig, rigtig hyggeligt at snakke. Der skal være plads til at snakke her om onsdagen. Men her er den nye, og jeg synes faktisk, den er rigtig sød. Vi kan lige se her. Ja. Prøv lige at se en bagside her. Ja. Der, se, det ligner sådan en strik. Den er vildt flot, det her ark her. Synes jeg. Og her er også en. Ja. Og noget tern herom. Ja. Og så den der, hvor der står en tekst. Det er simpelthen, jeg tror, det er noget med Rudolf eller sådan noget. Ja, det ved jeg ikke. Og så er der en blå her til, og den er super flot her på bagsiden, synes jeg. Og den her. Prøv lige at se, den her, den er klassisk. Den har været i mange af dem. Og så er der kommet den her, måske lidt for stor for mig, men bagsiden kan måske bruges. Jeg ved det ikke. Den her er fin. Man kan bruge hvilket som helst papir, man vil. Det kan man selv om. Det er ikke så vigtigt for, hvad man synes, den her er vildt flot. Men man kan jo gøre, hvad man vil. Sådan her. Ja, ikke? Maja karton er også rigtig flot. Så det kan man også bruge, hvis man vil det. Jeg havde sådan en Maja 6 tommer blok et eller andet sted, men den er væk. Den er forsvunden. Jeg synes altså, jeg havde den. Så, men det er jo ligegyldigt, hvad for noget papir, man bruger, vil jeg sige. Det kan man selv bestemme, hvad man bedst kan lide. Hej Mathilde, og velkommen. Det er godt, Amalie. Hej Amalie. Så. Men det kan man gøre. Jeg tror, at de nye Maja, de er alt andet. Men som sagt, så har jeg dem ikke. Jeg ved ikke, om jeg kan finde den der blok, jeg havde. Det tror jeg ikke, jeg kan. Jeg skal prøve. Men jeg ved ikke lige, hvor den er. Hvor den er henne. Det burde ligge hernede i den her. Jeg har, hvor der står 6 tommer og papir på, men det gør den så ikke. Så jeg ved ikke lige, hvor det er blevet af, vil jeg sige. Men jeg havde det der et sted. Et eller andet sted var det der. Nej. Nej, det ved jeg ikke lige, hvor det er henne af. Men som sagt, så kan I jo bare bruge det, hvis I vil. Det er jo helt ligegyldigt.
det kræver ikke ret meget, det her kort. Ja, det her, det var en Tim Holtz blok. Og jeg har også et par gamle her, som jeg skal bruge. Den her, den er fra... Hvad står der på den? 16. I kan se. Og så har jeg en fra sidste år. Tror jeg. Det er den her. Den er fra 18. Ja. Det er altid fint papir. Så. Og så som sagt den nye. Velkommen, Marie. Det er dejligt, der er nogle nye, der har lyst til at være med. Vi kan tage noget af det, der er i den her blok her. Det kan vi roligt gøre. Sådan et ark som det her, hvor det er meget hvidt bagpå, der kommer jeg jo altid til lige at sværte det lidt, fordi det tror jeg ikke lige, jeg kan så godt lide det der. Så laver jeg det lidt brun. Det bliver lidt for hvid for mig, det her. Men det er jo meget forskelligt, hvordan man har det med det. Nå, men nu skal vi først lave kortet, ikke? Velkommen, Christina. Hvor er det dejligt, der kommer nogle nye. Ja. Og velkommen til. Det var dejligt. I skal være velkommen. Herinde der hygger vi os meget om onsdagen. Jeg har noget papir, man kan vælge, hvad man vil. Nu, vælger jeg bare sådan et stykke fire karton her. Og det var mange. Det var voldsomt. Det kan være, det er, fordi jeg har reklameret lidt inde på Scrap Sisters. At vi har... Jeg plejer altså ikke at reklamere derinde, men det kunne være, at jeg skulle gøre det lidt mere. Det er også et meget populært kort. Jeg vil sige, at det her, det er sådan et udspring af det, som sagt, er det et udspring af et kort, som jeg lavede sidste år. Jeg kan ikke finde kortet fra sidste år. Jeg tror måske, det er oppe i butikken, oppe i gavlhuset, eller også har vi haft det på nogle messer eller sådan noget. Men jeg har lavet en link her nede under filmen til kortet fra sidste år. Så kan I se det. Det her, det er bare lige lidt mere sammen, end det fra sidste år. Så. Nå, men det her... Man skal altid starte med et stykke kvadratisk karton. Og for nemheds skyld, så ved jeg, at den her, den er 8¼ tomme. Ja? Her. Hej, Annelise. Det var godt, du kunne nå det. Så vil sige, at jeg skal lave en der er 8¼ gange 8¼. Eller man kan skære den ned til 8 gange 8. Det bestemmer man jo selv. Hvordan man vil gøre det. Men nu, jeg synes lige så godt, vi kan bruge hele papiret. Så jeg laver 8¼ den anden vej også. Det er her. Sådan. Så gemmer jeg det her lidt. Skal jeg måske bruge bagefter. Så skal jeg gøre det, at jeg skal have den false. Og jeg skal false den på midten ned her. Og på midten ned her. Du er ikke gået i glip af noget. Vi er lige startet. Og der kan jeg jo tage mine falser her på min maskine her, og så lægger jeg den i 4 og en 8. del her, fordi jeg havde jo 8¼. Men hvis I har det dårligt med det her, så gør det i centimeter, eller hvad I vil. Det kan I selv om. Den er jo 21 cm, så den skal være 10,5, og det passer jo også herude, ikke? Så den er 21 gange 21. Ej, Bodil. Ja, så skal den jo være 10,5 her. Eller 4 en 8. del. Ja. Sådan der. Og det var de første to. Og så skal den falses fra hjørne til hjørne. Jeg synes, at jeg lægger spidsen her og spidsen her. Sådan der. Sådan. Og så falser jeg fra hjørne til hjørne. Hej alle sammen. Sådan her. Så har jeg mit ark.
Og så kan jeg ligesom forstærke de her falsninger, jeg har gjort. Altså først den her vej. Okay. Så den her vej. Og så på skrå over. Sådan der. Sådan. Sådan. Det er fuldstændig ligegyldigt med målene, Annelise. Den her, den er i centimeter 21 gange 21 centimeter, eller 8¼ gange 8¼, og så på midten. Ja. Den her, den er 5, den er 5,5 tomme gange 5,5 tomme. Ja. Eller i centimeter 14 gange 14 centimeter. Det vil sige, at stykket er dobbelt så stort. Ikke? Nu har vi kortet fra sidste år. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Hvis jeg nu prøver ligesom at bukke det her ind, sådan der, og sådan her. Ja. Så har vi ligesom kortet fra sidste år. Ja. Sådan her. Jeg skal lige passe på, at det ikke bliver alt for skævt. Det kan vi ikke lide. Sådan. Så jeg gerne have det nogenlunde lige. Sådan. Ja. Så har vi jo sådan set det kort, der blev lavet i sidste sommer. Eller sidste jul, ikke? Der ser sådan her ud. Ja. Det vi gør den her gang, det er, at vi tager den her side og limer sammen. Sådan der. Og limer jeg den her op, og så kan jeg lukke kortet. Sådan. Hey. Nu limer jeg ikke noget, før vi, før vi har alle pyntekartonen. Vel? Men som sagt, den her, den er i tommer. 8¼. Gange 8¼. Så er den falset på midten. Det er 4/8 del. Og så er den falset på tværs, ikke? Så sådan er det. Så det man skal, det man så gør nu, det er, nu går man så i gang med at lave noget pyntekarton. Og vi skal have noget karton, der passer i kvadraterne herinde. Ja. Sådan der. Og de, den skal være 4 gange 4 tommer. Eller i centimeter. Hedder den 10 gange 10 centimeter. Den bliver altid på kanalen. Eller 10 gange 10 centimeter. Ja. Så nu kan jeg give mig til at finde mit karton her, og så kan vi prøve at finde noget, vi kan lide her i. Ja. Måske den her med teksten. Den kunne jeg godt lide. Ja. Hvad har jeg mere? Hernede har jeg noget. Jeg har nogle halve stykker hernede, tror jeg. Det ved jeg ikke. Sådan. Så vil vi gerne have måske den vil vi ikke have. Hvad har vi her? Den der kan vi godt lide. Og den der kan vi måske også godt lide. Ja. Den der, den kan jeg ikke så godt lide. Jeg ved ikke lige, hvad jeg bruger den til. Den her kan jeg også godt lide. Det bliver meget rødt. Åh, det var da dejligt. Og
Og den her kan jeg sådan set også godt lide. Den var lidt sjov. Sådan, ikke? Nu kan vi tage det. Og så ser vi lige. Jeg vil i hvert fald gerne lige have lidt af den her. Den kan jeg godt lide. Så jeg tager min maskine her. Og så skærer jeg den i 4x4 tommer, ikke? Så skal jeg lige have det her lavet om. Ja, det er rigtig mange. Så 4x4 her. Der. Og så 4 den anden vej også. Sådan, ikke? Sådan. Sådan, fint. Så tager jeg måske den her. Ja. Og så 4 igen. Man kan få rigtig mange kort ud af det her, hvis man sådan ligesom prøver at holde sig til de mål, der sådan ligesom passer med ens karton. Hvis man har en blok på 6x6, så lav et stort kort, fordi der er jo ingen grund til bare at smide de der 2 cm ud, vel? Eller 2 tommer ud. Det ville da være dumt. Ja, det synes jeg da. Skal vi have den der røde der? Det tror jeg. Nu kan vi se her, fordi der skal noget pynt på den, så vi kan lige så godt... Sådan. Så det her skal jo egentlig være rimelig neutralt. Sådan, ikke? Så prøver vi at give os til at gøre det, og vi skal i hvert fald have sværte kanterne. Det kan også være, at vi skal raspe den lidt. Det tror jeg, at vi sådan gør. Nu tager jeg min walnut stain her. Sådan en der, og så har jeg min rasper her. Og så begynder jeg at se på, hvordan min ark, de skal sådan sidde. Jeg skal måske have en herinde i bunden, ikke? Der, ikke? Tænker jeg måske. Så skal den her måske sidde herop. Der har jeg brug for at få lidt forstærkning på, så jeg skal, den der lægger jeg lige lidt til side. Og så vil jeg måske have den her med teksterne udenpå. Ja. Det er det, vi gør lige indtil videre i hvert fald. Vi kan starte lidt af gangen her. Rasper vi lidt herhen af. Igen, det kan man jo selv bestemme, om man har lyst til at gøre det her. Det er ikke sikkert, at man kan lide det her rustikke look, så lader man jo bare være med det. Den her har jeg gjort det. I kan se, jeg ved ikke om I kan se, der er lagt et stykke vellum på her. Man kan måske bedre se det herinde. Og det giver sådan lidt et elegant udtryk, at man lægger et stykke vellum indeni. Og så gør den det også meget stabilt, så det er måske også det, jeg gør med den her inde bagved. Så. Men sådan er det lidt. Nu kan vi i hvert fald lige lægge de her 2 stykker på, så det er klart. Det kan også være, at jeg lige tager et stykke sort og lægger ind bag ved det her. Det kunne jeg også godt finde på. Og når vi nu taler sort, så vil jeg da godt lige være ops på, at Rema de har karton lige for tiden. Det er den sædvanlige julepakke med rød og grøn og sort og grå i den helt super gode kvalitet. Så hvis man ikke kender det på forhånd, så er det... Nu skal jeg finde... Vel om det er sådan noget her. Se, sådan der. Det er sådan noget kalkepapir. Det er sådan noget halvgennemsigtigt noget. Så jeg vil da godt lige slå et slag for, at man lige kører en smut ned forbi sin Rema. Er der også glitter? Det der karton, som Rema har her op til jul, det er altid godt. Det er fantastisk karton.
Så nu lægger jeg den her hernede i bunden. Det er godt med lidt insight og viden. Du bliver nødt til at fortælle os på forhånd, når det der... Jeg har ikke set det glitter, men jeg så også bare efter karton, fordi jeg køber altid den der karton, som er så god her. Sådan. Så vil jeg have den her om på den. I kan se, det her det er indvendig side. Så skal det om på den der side herom. Ja. Sådan. Men det er altid godt, det der karton fra Rema. Sådan. Så på den her år, der tænker jeg lige, at jeg skærer en lille smule af. Jeg tager lige og skærer en kvart af, tænker jeg. Eller måske er det lidt for meget. En ottendedel. En slat. Ja. Sådan her. Sådan. Og så tror jeg, at jeg tager et stykke sort karton. Det har jeg herovre. Jeg ved ikke, om Marianne er her. Og det skærer jeg så i 4 gange 4. Sådan. Fordi så får jeg det lidt kraftigere derovre i. Ja, kartonet, det har de helt rigtige farver. Og de sorte kartoner er en rigtig god kvalitet. Sådan, så skratter vi lidt i den her igen. Så lægger jeg den på den sorte her. Hov, jeg glemte sværten. Katastrofe. Ej, men sikkert noget. Hvordan kan jeg da finde på det? Nå. Og glemmer sværten. Lægger jeg den på den sorte her. Sådan. Nej, jeg tror heller ikke, jeg kunne glemme at svære det, vel? Nej. Så, det der så sker, det er, at på den her øverste her, der hvor jeg har bukke, der limer jeg kun på trekanten heroppe. Jeg kommer ikke lim på den her trekant hernede. Jeg limer simpelthen kun heroppe. Sådan. Ja. Og så sætter jeg mit ark på her. Sådan. Ja, det er noget værre noget. Sådan, ikke? Så skal jeg have noget på herovre. I kan se, den her, den bliver bukket op sådan her, så der skal noget pynt på den her side herovre. Ja, ikke? Og der kan jeg jo vælge, jeg ved ikke om, jeg har en prikket en her bag på den ene af dem her. Og en grøn herovre. Jeg tror, det skal være den prikket, nu når vi kører i det røde. Der tager jeg lige den her, og så skærer jeg den over. Og det gør jeg fra hjørne til hjørne. Sådan, ikke? Så har jeg det. Jeg tager lige en mere. Jeg tager den her og skærer over også. Fordi så har jeg til bagsiden.
hvis jeg skulle få lyst til at sætte noget på bagsiden. Det tror jeg, jeg har i dag. Så kan vi lave en super fin en. Sådan, ikke? Jeg finder mine kratter igen. Nu kom vi over 150. Det er vist første gang, vi er over 150. Det er jo helt vildt. Tak skal I have alle sammen. Husk at trykke på thumbs up og hvad der ellers kan lade sig gøre for dem, der kan det. Sådan. Så husker jeg lige svært her igen. Okay. Så vi ikke laver ballade i det her. Sådan. Den er ved at drysse den her mod her, jeg har her, eller blending svamp her. Så jeg skal vist snart have den skiftet ud. Tror jeg. Hej Britta. Så gør jeg det, og den lægger jeg på hernede. Sådan. Den skal være her. Det var dejligt, du også kom med. Så kom vi op på 152. Det er helt vildt. Hvor er det dejligt, at der er så mange, der gider være med. Det er rigtig hyggeligt. Nu er det jo også ved at være vinter og mørkt udenfor. Og i morgen skal jeg have pakket til weekenden. Jeg skal sidde og smatte hele weekenden, så jeg får beskidte. Får beskidte fingre, det kan jeg godt love jer. Ja, jeg er verdenskendt i Danmark. Ja. Nej, jeg har en anden en på. Se. Ved I, hvad jeg har gjort? Der er glitter på den der. Dengang jeg kom, da jeg kom overlagt på, der stak jeg den bare ned i min kasse med glitter. Så kom der glitter på. Også på den her år. Så det var det, jeg gjorde. Sådan. Ja. Så kan I se heromme på bagsiden, der kunne vi jo også godt sætte nogen på. Jeg kører nu hjem imellem weekenden, så det er ikke fordi, det sådan gør så meget. Nej, det er ikke. Det er simpelthen almindelig glitter fra over fra mine glitterting herovre. Jeg kom bare en overlag på, og så kom jeg glitter på. Det vil jeg sige. Jeg tog simpelthen og dæppede mine fingre i den her glitterdims. Duk, sagde det. Den farvede, den er fra, det er en gammel en. Den er fra, hvad det hedder, det er sådan en lille en, lille bitte en. Det er egentlig sådan en pæn farve. Jeg skal også have købt en ny af den, fordi den er næsten tom, den der. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Melava eller sådan noget lignende. Den hedder Velvet. Men jeg skal snart op og have købt nogle nye neglelak. Jeg har ikke, de er ved at være, dem jeg har, de er ved at være. Jeg bliver nødt til snart at have nogle nye, det kan jeg godt mærke. Det er faktisk, de er ved at være slidt op, dem jeg har. Jeg har vist kun et par røde, der er rigtig gode. Og så en enkelt grå. Depend, nej, det er den grå jeg har, den hedder Depend. Ja, neglelak, det kunne være sjovt. Så kunne man sådan bestemme, om man skulle være crack pistachio, eller man skal være antik linen, eller hvad man skulle være. Har Birgit fødselsdag? Tillykke med Birgit. Så skal jeg lige herom, og så vil jeg have nogen på herom. Ja. Malava, ikke? Ja, det hedder det nemlig. De har sådan en hel masse gode negleprodukter, sådan den ene og den anden slags, uden at jeg nu skal gøre reklame for den.
Skal det ikke ende i en reklamefilm for neglelak, det her? Men jeg kan nu også godt lide Essies. Vil jeg sige. Og så er det en eller anden overlagt, der hedder Hard Rock Hard, eller sådan et eller andet Hard Rock. Den ved jeg ikke, hvor den er fra. Den kom i en eller anden goodie box, tror jeg. Hej Leila. Så skal vi lige have den her også. Så, det griser helt vildt, når de der, de begynder at drysse. Så får man godt nok skidt på det hele. Så. Så kan vi begynde at lime det sammen. I kan se på den her side, der har jeg på den der op og forsiden. Og herinde, der har jeg på bunden, og så på den, der bliver til lommen lige om lidt. Og så ser vi, om vi skal have noget mere, når vi er færdige her. Nu kan jeg så give mig til at lime. I kan se, den der, den skal limes derop. Og så skal den limes sådan ned. Så det første, jeg gør, det er lige at give den en lim herude i kanten. Sådan der. Ja. Og så limer jeg den op, sådan der. Så. Og jeg kan lige give den lidt tryk med bonefolderen, så limer det lidt bedre. Sådan er det altid. Nu skal vi lige have det her gris væk. Ja. Ellers så får vi jo svært over alt her. Så. Vi drikker te i dag. Man kan så godt lige sådan en frugt te. Det er også sundere for mig. En alt det kaffe. Så lukker jeg den her ned. Og her kan jeg godt give lim over det hele. Det er ligegyldigt. Sådan. Så lukker jeg den ned på den led der. Så. Så har jeg den sådan der, kan I se. Egentlig oprindeligt, så skulle den der vist limes hernede på. Men det synes jeg jo er dumt, fordi den skal jo kunne lukkes. Sådan her, ikke? Sådan, ja. Nu er der sådan en lomme herovre. Og den er sådan, den kan lukkes her. Så det var selve kortet. Ja. Er du spændt på det? Det var godt. Jeg har, det kommer. Jeg tænkte, jeg vidste ikke, om folk de var ved at være færdige med de der til og fra kort. Så nu skal vi så lave noget pynt til det her. Jeg har lavet sådan nogle små gavekort her. De kan bare sidde her i, så ved folk, de skal komme et gavekort i. I der, ikke? Så det sætter altid sådan en her i, hvor der står gavekort på. Sådan der, ikke? Så kan man se, at den skal være der. Okay. Bailey te, kan man godt, hvad er det for noget? Kommer du te i Bailey i teen, eller hvad? Kan man godt det? Det er gavekort, ja, det er også et stempel. Det skal jeg prøve at finde her. Nu skal du se det her. Der er det. Te med Bailey smag. Nå. Kan man få det? Så. Vi skal også lave et skrivefelt herinde. Og nu skal vi have lavet noget pynt herude. Jeg har taget lidt frem, fordi jeg tænkte, at vi kunne godt lege med lidt. Her til forsiden. Der tog jeg et par dejes med her.
sådan jeg kan lave sådan en ting, der sidder inde i hinanden. Og så kunne vi skrive glædelig jul udenpå. Eller hvad vi gerne ville. Og det her, det kunne måske være skrivefeltet herinde, eller hvordan ser det ud? Det, den er noget stor, den der. Den duer ikke. Nå. Ej, det var da morsomt. Det må jeg have prøvet. Nu er det så, at jeg finder noget sort karton i den her. Og det er den, der hedder kraftkarton. I kan se, det er kraft på bagsiden. Og farvet på forsiden. Og der er der nogle sorte kartoner om bagved. I kan se, der er kun én tilbage. Og gudskelov, så kommer der jo snart en ny papirblok, hvor der kun er sort i. Fordi jeg kan næsten ikke nænde at bruge det her. Jeg kan sidde og age på det. Ikke? Jeg kan blive helt dårlig. Ja. Nu skal jeg jo bruge sådan et stykke her af det. Ja. Ja, det er rigtig godt. Det er den sidste, jeg har i den her. Så har jeg ikke flere. Og grunden til, at jeg bruger dem her, det er fordi, jeg bruger mit sandpapir bagefter. Ellers kan det være lige meget. Sådan der. Og så skal vi bruge et stykke rødt, der svarer nogenlunde til den her røde her, hvis vi kan finde det. Der var noget her. Ja. Den tager vi et lille stykke af. Ja, ikke som svarer til den her. Sådan. Så har jeg brugt sådan to dyrebare stykker her. Om jeg skal åbne mit kort igen, det kan jeg sagtens. Duk, sådan. Og så lukker jeg det ned, sådan der. Det kan stå der, sådan der. Og så tager jeg lige sådan et stykke her, for ligesom at forstærke de her stykker også. Der har jeg resten af det, vi brugte til bagsiden her, ikke? Man kunne også sætte et stykke pyntekarton hernede. Jeg har et stykke her. Det kunne man også sætte på hernede, eller grøn, eller hvad man ville, så man havde pyntekarton på alle sider. Det kan man selv om. Det kunne man godt ofre. Ja, ikke? Det ser vi på, når vi kommer så langt. Man kunne også sætte et stykke sort dernede i bunden. Men nu finder jeg lige min cuddlebug her. Sådan der. Og så og når vi nu når til Fredericia, så er det 2 år siden, jeg har fået min cuddlebug. Det vil sige, at de her plader, de har nu kørt i 2 år. Det synes jeg var meget sjovt. At se, hvor længe de bliver ved. Jeg tager lige det stykke her først, og så kører jeg lige dem her ud i det. Det var resten af vores basiskarton, vi brugte til selve kortet. Ja, den hedder Blackout. Ja. Ja. Er de holdbare, de her plader? Ja, jeg glæder mig til den der Blackout, den kommer. Den skulle gerne være på trapperne. Det håber jeg.
Fordi nu har jeg altså ikke ret meget tilbage af den der blok, og det er træls, at man skal købe en helt ny blok for at få noget sort, ikke? Sådan, ikke? Så har jeg de to her. Det er bare for at forstærke dem her, når vi nu senere skal lave noget på dem. Sådan. Sådan. Så kører jeg lige den her store i sort. Sådan der. Så. Så. Og så kører jeg den her i lille i rød, ikke? Sådan her. Ja, de her kottelbokplader her, de holder jo, de holder rigtig mange år. Så. Så det er fint med det. Sådan. Så vil jeg have embosset noget på den der. Se, den skal sidde herinde i. Sådan. Kommer den til at sidde der. Jeg har taget nogle julestempler med. Det her, det er godt nok dem fra sidste år, forrige år. Jeg har ikke fået, købt nogle nye år. De her, de er sådan set meget fine. Så. Jeg tror, vi skal have den der, hvor der står glædelig jul på. Det er sådan helt almindelig kedelig, ikke? Den kan vist godt være her på. Sådan der, ikke? Sådan. Det bliver en boss. I guld. Det skal være fint, tænker jeg. Så fint skal det være. Så jeg tager lige fat i den der. Jeg ved ikke, om det ligger lige her, men det kan vi da få det til. Sådan der. Jeg er sikker på, at den står til clear. Ja, ikke? Der skal stå clear her. Det er vigtigt. Sådan. Så lukker jeg og samler mit stempel op. Og så finder jeg mit embossingsværte. Det er, oh, uha, det står, det er her. De her, de er fra, de er over fra Samsø, fra hobbyboden. De er så fine. Der er nogle af dem, den der en stor varm julehilsen, den har jeg faktisk ikke brugt. Den er ellers flot. Men de er rigtig fine. Der er nogle, sådan nogle lidt mere almindelige nogle her. Og så ved jeg, at hun har lavet nogle nye år. Dem har jeg ikke lige fået fat i endnu. Og nu er julen jo snart slut. Så. Sådan. Nej, det gør jeg ikke, Gitte. Uha, jeg kan ikke nænde at sælge det. Det her pure. Så giver jeg det væk, hvis det er noget til nogen. Alt det der sælgen og senden og gøre ditten og datten, det gør jeg ikke, nej. Men jeg har ikke så mange ting, som I tror, jeg har. Jeg tror, I... Ja. Jeg har jo kun... jeg har kun de ting, I ser, kan man sige. Ja, ja, julen den er slut, sådan. Jeg har snart lavet alle de projekter, der skal laves til jul, jo. Sådan mere eller mindre. Så har jeg fået, jeg ved ikke, om man kan se det her, men det er her i. Men jeg tror godt, I kan se det. Så kan man se, der er tryk på her. Og nu glemte vi mormorpulveren. Det er jo frygteligt. Så må vi se, hvordan det går. Om vi får meget... Er det her til at hænge fast alle mulige steder? Det var, I skulle have råbt af mig. Jeg synes faktisk, det er lidt for dårligt.
at I ikke, hvad det hedder, ikke råber af mig, når jeg glemmer det. Hva? Hvad er I for nogen? Ja, men det jeg mener, det er, at jeg holder mig jo allermest bare til et mærke. Jeg har jo ikke... Jeg har jo ikke så mange forskellige ting, kan man sige. Der fås jo simpelthen så meget, så man er lige før, man... Puha, man bliver helt forpustet. Vil jeg sige. Det går vist. Jeg må lige have fat i min børst, fordi nu er der jo så embossingpulver steder, hvor der ikke skal være embossingpulver. Det er jo ikke helt så godt. Sådan. Sådan. Så tror jeg, den er der. Man skal passe på det der pulver der, at der ikke kommer pulver steder, hvor man ikke skal, hvor man ikke vil have pulver. Ja. Det er noget tjusket i aften, hva'? Vil jeg sige. Sådan. Så tager jeg min varmepistol her og varmer op. Jeg tror, jeg har en film et eller andet sted, hvor der er en rundtur på værkstedet. Jeg skal i hvert fald lige have ryddet op, hvis der skal være nogle rundture nogle steder. Så skal vi vist lige have ryddet lidt op. Jeg starter med at varme det på bagsiden, så jeg ikke mister alt for meget pulver, når jeg nu giver mig til at varme fra den anden side. Så er det ligesom om, så er det begyndt at klæbe lidt. Så varmer jeg den anden vej fra. Jeg ved ikke, om man kan se det på filmen. Det kan man måske nok, at det varmer ret hurtigt. Sådan. Så står der glædelig jul. Sådan der, ikke? Kan I se? Så. Den her, den hedder Ranger Heated Craft Tool. Jeg har også sådan en her. Den er også god. Den har to hastigheder. Den larmer bare så meget. Så når man kører det på film, så kan det være lidt svært. Men den er lidt billigere faktisk, end den anden er. Og den er rigtig god, den her. Men den larmer bare en del. Så jeg bruger tit den her anden der, der ikke larmer så meget. Så tager jeg lige med den på de her bagsider her, jeg havde lavet. Ja, det er nemlig rigtig, Lene. Den larmer ikke så ret meget. Den er lidt nemmere at være i stue med. Den er så lidt... sådan der. Så lige med lige det her på. Det er mere for fortykkelsen. Det er bare for, at det bliver lidt tykkere, det her. Det kan jeg godt lide. Og det gør jeg så også med den anden. Sådan. Så sætter jeg den her på, og så finder jeg mit sandpapir. Ja, det skal jeg nemlig. Den er her.
Jeg har sådan et stykke sandpapir her. Det er sådan en almindelig 110, er det ikke sådan, det hedder? 180, P180, siger den. Herpå. Det her, det er sådan en blok, man kunne købe en gang. Jeg ved ikke, om man kan få den stadigvæk. De udgik. Det der firma er simpelthen lukket, det der hedder Coordinations. Det findes ikke længere. Så derfor, så kan man ikke få den her mere. Men det er jo bare helt almindeligt sandpapir. Så det er jo lidt ligegyldigt. Så nu sliber jeg lige kanterne selv. Og det er det der, derfor, at det her sorte karton, det er sådan lidt vigtigt. Det er fordi, jeg kan få det til at se sådan her ud, så det ligner et skilt, der måske er slidt lidt. Sådan. Så kommer det til at se sådan en lille smule kisse her. Og så skal jeg lige have fundet mit sværd igen. Jeg tænker godt, I kan se det, ikke? Se. Og det er derfor, det her karton er sådan lidt specielt, fordi det kan få den der sandpapir, eller den brune farve nedenunder. Ikke? Jeg har nogle gange gjort det, at jeg har taget noget brun karton, og så har jeg malet det med sort maling. Og når det så er tørt, så kan jeg slippe det af igen, så får jeg samme effekt. Og det kan man jo gøre, hvis man har noget andet sort karton, hvis man ikke lige har det her. Eller hvis man har den her, så tager man noget akrylmaling og maler sort, og så kan man bruge sandpapiret på det. Ja? Det er sådan et trick. Hvis man er i sparehjørnet, eller man ikke lige kan få fat i det her, og man lige skal bruge det, og man ikke har mere. Og så kan jeg sværte det her rundt i kanten, og så ser det igen gammelt ud. Jeg skal snart den her skiftet ud. Prøv at se, hvordan den griser her på mit bord. Så. Jeg tror, jeg har en ny en her. I kan se her, de går simpelthen, det bliver simpelthen opløst. Og så går det simpelthen i stykker, det her. Og så er det tid at skifte dem ud. Fordi de drysser helt vildt på ens bord her. Og så får man farve alle de steder, hvor man ikke vil have farve. Så her er en ny. Ja, det kunne man sagtens. Så. Så. Så bliver det rigtig godt. Nu ligner det så et eller andet gammelt skilt her. Ja? Ja, man kan nogle gange, hvis man rykker for meget i den, man skal passe meget på, når man tager det med. Og så, at man ikke får rykket det der sorte fra skumpuden, så må man lime det fast igen. Det kan godt lade sig gøre. Tag noget tekstillim. Og så lige lime dem på igen. Ja. Kan I se, så kan den her sidde her om foran. Sådan der, ikke? Nu har jeg lige sat et par øjer af den her, bare for sjov skyld. Og fordi jeg kan. Ja. Jeg har sådan nogle øjer her. Og så skal jeg lige finde min pincet igen. Se, nu er det væk igen. Det er ikke så godt. Det er fordi, jeg har lagt den på plads. Så skal jeg prøve at finde to øjer, der er ens. Her i. Det kan godt være svært. Der var en. Og så er der måske, den ser sådan lidt brun. Der er måske en der. Nej.
Så den, vi finder to af først, dem, det er den, vi tager, det er jo vist den der. Sådan. Jeg ved ikke, hvorfor den der, den giver sig til at lave alarm nu hele tiden, den der. Så. Den her kan lave huller på to. Dem, der ikke kender den her crop, den hedder Crop Adile. Sådan en her. Og jeg ved ikke, det må være, fordi den ligner en krokodillenæb herhenne, eller sådan noget lignende. Det er en hultang. En helt ganske almindelig gammeldags hultang. Hvor man også kan bruge den til at sætte nitter i. Den laver to forskellige huller. Et lille hul herop. Det er, jeg ved ikke, hvad der står på det. Det står sikkert på den. Jeg kan ikke huske det. Det er noget med, det er en ottende del, og den der er nok en kvart tomme, eller sådan noget lignende. Og så er der sådan nogle skyder her, som kan, man kan styre sådan, man ved, hvor langt man går ind på sit karton her. Ja? Sådan der. Og så laver den et hul, og den laver hul i hvad som helst, den her. Ja? Det skal man sådan være ops på. Den kan skære i alt, lige fra læder og metal og alt muligt andet. Så sætter jeg øjerne i, sådan her. Og så er det tangen ude for uden her, man bruger til at sætte i. Og den skal vende sådan der, at den her går i øjet her. På den led her. Nu ved jeg tror måske, I kan se det, hvis jeg gør sådan her. Så skal jeg lige se, hvordan det ser ud. Sådan der, ikke? Og så trykker jeg. Og den er så let løbende, at den sætter det sådan fint i her. Og så den trykker den på plads. Og jeg tager den næste her. Og sætter i. Sådan. Og så slipper jeg igen. Sådan. Så har jeg sådan to pynte dimser der i. De er meget sjove, bare sådan for pynt skyld, ikke? Ja, så kan de godt sidde der. Så kan der stå glædelig jul der. Så kan vi finde en skumfidus. Sådan her. Der har vi de her fine nogen her. Tre ottende del og en ottende del. Og det var godt. Tak skal du have, Dagny. Nu kommer jeg et par stykker af dem på her. Så kan den der sidde fast på forsiden. Så var det det indtil videre. Sådan. Så var det godt. Så skal jeg have fundet noget pynt til indeni. Der skal vi for det første jo have lavet et skrivefelt hernede. Så der finder jeg bare et stykke. Det her, det er sådan et stykke flere end kort karton. Det er godt nok meget lyst. Det gider vi ikke. Her var et stykke, der var mere cremefarvet. Det passer bedre, ikke? Og så tror jeg faktisk, jeg lige går og finder en deje til den. Jamen dog, jeg tror Biltema, de har aldrig solgt så mange limbuder, som de har gjort det sidste halve år, tror jeg. Jeg ved ikke, om de ved, hvorfor de sælger så mange limbuder. Det må man, der må være en eller anden, der kan give dem en eller anden. Det er jo lidt sjovt. Ja. Her er min dejs med firkanter på. Det er sådan morsomt. Jeg tænker, at de må tænke sit over, hvor alle de der limpuder der, de går til. Der er nogen, der hænger meget op på biler, tænker de. Nå, jeg skal lige prøve at finde en eller anden firkantet dims, der kan passe hertil. Den er lidt for stor. Den der er måske lidt bedre. Det her, det er sådan en Marianne-ting. Den kan vi tage.
Jeg kommer bare alt til dem, der er med for første gang. Så skal I ikke, man skal ikke helt tro på, hvad der er i den her. Når jeg tager de her lommer frem, fordi jeg samler alle mine dejes i de her lommer. Så alle dem, der er kvadratisk, de dejes, jeg har, der er kvadratisk, de er i den lomme her. Ligegyldigt, om det er dem, der hører til mappen eller ej. Sådan, så det skal man ikke lade sig snyde af. Ja, det kan godt være, at jeg skal have procenter af Biltemas salg. Det kunne være lidt sjovt. Jeg tænker ikke, de mærker det. Tror I det? Hvad er årets must have? Det ved jeg ikke. Jeg skal lege med spray. Som, og pasta og sådan nogle ting og sager. Som jeg nu plejer at gøre. Det kan jeg jo bedst lide at lege med. Ja, en rabatkode til Biltema. Ja, det kunne være sjovt. Det ved jeg ikke, om man kan få. Men det kunne da godt være, at man kunne få det. Så. Den sætter vi hernede, ikke? Det må jeg nok sige. Der burde vi have haft en rabatkode. Sådan. Og så sætter jeg lige den her ned. Pas på, når I laver det her skrivefelt, at I ikke laver et, der er alt for tykt. Ikke også? Så den her, den kan komme til at hænge fast på den. Ikke også? Sådan. Og slimer vi lige den her fast her. Så. Så skal vi have noget pynt på herinde, ikke? Og der har jeg jo de der samlinger. Der er kommet en ny samling, og den har jeg jo så ikke endnu. Men der er kommet en ny samling, der hedder, der er sådan en stikkerbog fra Tim Holst. Hvis man sådan kan, er til sådan noget. Jeg kan godt lide de her sådan forskellige sjove ting, man kan få her. Og se, om der ikke er noget, man kan bruge. Der var i hvert fald en her. Den var meget sjov, ikke? Den er for stor. Nej, det har jeg ikke. Hun lovede at sende en til mig. Jeg skal nok... jeg tror, at vi får en, der holder helt til... til jul, tænker jeg, næste rabatkode. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad vi kan lege med her. Nu prøver jeg lige at finde lidt frem af det her, der kan du. Og så ser vi. Så er der jo alle de der 25'er der. Vi holder jo ikke jul den 25. Så gudskelov, så er der sådan nogen her, der er tomme. Så kan man jo stempel 24 på. Det har jeg jo gjort på den her, kan I se. Her. Der har jeg taget en af de her og stemplet 24 på, ikke? Sådan det ikke... Der er også et juletræ her. Det kunne man måske også bruge. Der er også en julenisse. Ja. Der var noget med nogle skøjter. Det kan man bruge sammen med det der blå karton. Her hver 10. minut. Så ved vi, hvor lang tid vi tager om det her. Her er menuen. Den var også lidt sjov. På dem her, der gør jeg simpelthen det, at jeg klipper den her af. I kan se det der. Der klipper jeg den her af her. De 25 væk. Og så runder jeg ligesom hjørnerne her. Så er der ikke nogen, der tænker på, at den her, den ikke er for sig. Så.
Ja. Den her, den var også flot, ikke? Der er mange sjove her i. Og så er de her i mindre. Hvis man skal lave noget, der er lidt mindre, så er det nok det samme, der er der i, bare i lidt mindre størrelse. Ja. Se, nu kan vi skrive 24 på den der måske. Sådan der. Men de her, de er altså bare de samme, bare i lidt mindre størrelse. Jeg tror, den her samling, den er fra sidste år. Og så tror jeg faktisk, jeg vil bruge den der. Så. Og herover der vil jeg måske have den her, der hedder Special Delivery. Den kan stå herover på den herover, ikke? Okay. Det kan være, at man kan finde en lille bitte julemand her. Det kunne man måske finde hernede. Der er sådan nogle bitte små julemænd her, men jeg ved ikke, om jeg kan finde en, der er lille nok. Eller hvad man kan finde her i. Her var sådan en her. Det var måske lidt sjovere. Den er for stor. Så, lad os tage den der. Og så skal man jo huske med sådan noget her. Fordi jeg har det måske sådan lidt ligesom I også har det, at man kan næsten ikke nænde at bruge dem. Og så er det, at man skal huske, at det altid er de bedste, der er tilbage, når man har brugt af det. Ja. Det skal man jo sådan set bare huske på. Ja, du kan skrive på kortet hernede. Ja. Så. Sværter vi lige den her. Og så sætter jeg den på herovre. Ja. Det er måske nemmere at se, hvis jeg lægger det sådan der. Den sætter jeg lige. Sådan her, ikke? Fik jeg nu mit december? Nu blev forsvandt det, eller hvad? Den sætter vi her. Den røg måske med ned i posen herovre. Så må vi have den fundet frem igen. Den her Special Delivery, den tager vi så lige fat i her. Sådan. Og så tager jeg mine skumfiduser her. Og jeg klipper lige dem over i sådan nogle små baner her. Så jeg har til de der tekster her. Okay. Sådan. Og så ved jeg ikke, hvor det der december det blev. Nej, det var der. Det var godt. Ja, når man er venstrehåndet, ja, det kan være. Så skal man nok lade være med at lime den der fast. Så kan man lade være med det. Indtil man har skrevet. Så må man skrive det først. Hvis man skal lave mange julekort, så vil jeg jo sådan set også... så vil jeg nok printe det ud først, ikke? Kan man sige. På min printer. Så. Sådan. Så har vi de to. Den her, den vil jeg sætte herovre. Ikke? Nu sætter jeg den sådan lidt skrå igen, ligesom jeg har gjort med den her, fordi jeg vil have den der december til at stå der. Og så vil jeg have de der 24, som jeg stempler på den. Det vil jeg til at være hernede under ned. Ja. Jeg har kun et stempelsæt, hvor jeg har nogle tal i, der sådan er rimelig størrelse. Så
skal jeg prøve at finde det her. Det er her. Det er dem fra Tree Scoops her. Man kan selvfølgelig også dejeskære den, hvis man har en lille... Jeg har nogle dejes med nogle små bogstaver. Så lige sæt 24 på. Det kan man sagtens. Men jeg har sådan en stempelsæt her. Fra Tree Scoops, hvor der er bogstaver på. Og det er altid rart med sådan et der med løs bogstav. Så kan man selv skrive den tekst, man skal bruge. Hvis man nu skal skrive Kai. Eller Bøje. Eller hvad man skal skrive. Så tager jeg og sætter mit 24 på her. Jeg skriver 4-tallet først. For min Kai-link her. Jeg har fundet december, ja. Sådan, ikke? Og så stempler jeg 4-tallet. Sådan der. Så. Og 2-tallet skal jeg lige have stemplet også. På 2-tallet skal jeg jo et godt stykke ind under 4-tallet, kan I se. Nu gør det ikke så meget med det her, om det står lige eller hvad det gør. Fordi det er sådan bare sådan lidt sjov etiket, det her. Men det skal da sådan stå nogenlunde læseligt, ikke? Vil jeg sige. Sådan. Og så tørrer jeg det lige, så jeg er sikker på, at det er tørt. Så jeg kan sværte det. Sådan. Og så tager jeg min brune svært her. Og lige giver det lidt brunt. Sådan det ikke er så flot hvidt. Og så væk med det der svært her. Sådan. Så. Så kan jeg også sætte det på. Den der skal vi nogle. Den lægger vi bare på. Inde på selve bagsiden. Sådan der, lidt til venstre, fordi jeg godt vil have det andet til at stå her, ikke? Sådan der. Ja. Og så vil jeg godt have december til at stå heroppe, ikke? Holder vi stille nu? Eller hvordan ser det ud? Den har et eller andet med, tror jeg, når vi ryger over. Et eller andet x antal minutter, så må vi ikke mere. Eller hvordan er det? Ja, jeg er gået i hak. Jeg skal holde morgen en time, eller hvordan er det? Jeg ved ikke, om jeg kan få den i gang igen.